Tillykke med din nye lader. Sørg for, at installatøren har konfigureret laderen, og at den er klar til, at du kan oprette forbindelse til den. De næste trin skal gennemføres af laderens ejer. Begynd med at downloade Zaptec-appen. Opret en konto ved at registrere dig. Du får en aktiveringskode tilsendt per e-mail, når du har gennemført dette trin. Log ind og klik på Tilføj ny-knappen på startskærmen. Scan QR-koden. QR-koden er placeret på forsiden af laderen og i brugervejledningen. Indtast din PIN-kode. Den finder du i brugervejledningen. Opret forbindelse mellem ladeboksen og din adresse. Giv laderen et unikt navn. Det er især vigtigt, hvis du har mere end én Zaptec Go. Konfigurer Eco Mode for at aktivere smartladefunktion. Brug Eco Mode, økotilstand, til at spare penge ved opladning, så undgår du at lade bilen op, når elpriserne er på deres højeste. Funktionen er tilgængelig i udvalgte lande. Når statusindikatoren er hvid, har du oprettet forbindelse til laderen. Fjern klistermærket med QR-koden, når du har oprettet forbindelse. Opbevar dette klistermærke i sikringsskabet, så du har det, hvis du skal oprette forbindelse til laderen i fremtiden. Du kan nu begynde at bruge din Zaptec Go-lader.